Kernen i vores forretning er, at vi forstår vores kunder. Mange af vores konsulenter har selv arbejdet i industrien. De kan tage den faglige dialog med jeres medarbejdere. Vi går til opgaven med kritisk sans. Vi stiller spørgsmålstegn ved den måde, tingene er på i dag. Det nye system skal give jer fordele og værdi. Vi brænder for det, vi arbejder med, og sætter en ære i at give jer den bedste rådgivning og en løsning, I bliver rigtig glade for. Vi holder, hvad vi lover, og sørger for at afstemme jeres og vores forventninger før og under projektet. Ændringer undervejs kræver altid budgetmæssig godkendelse. Sammen får vi løsningen helt i mål. Vi trækker os først tilbage, når I er klar til det nye system, og det virker som aftalt. Tag fat i os, hvis du ønsker en samarbejdspartner, der taler samme sprog som jer. Bredana, IT, der styrker din forretning.